Please don't stop the music, music, music. Hej, og velkommen til min spørgsmålsvideoblog. Jeg har valgt, at de emner, jeg sendte ind, at det bliver lavet om til spørgsmål, fordi jeg får sgu aldrig sammen til at snakke om de emner, jeg har skrevet ind. Så, jeg har lavet dem lidt om, sådan, så det bliver til nogle spørgsmål i stedet for. Så der er en del nu, vil jeg lige sige. Så jeg tænker, at jeg lige vil få udryddet dem, jeg har. Måske ikke alle sammen, hvis det kommer lidt an på, om jeg når det. Men nu må jeg se. Det første spørgsmål. Hvordan er det i forhold til dine forældre? Og det er Sara, der spørger. Mit forhold til mine forældre, det er ikke som alle andres. Jeg snakker ikke særlig godt med dem. Jeg ses ikke med dem særligt tit. De bekymrer sig ikke rigtig for hvordan jeg har det og hvad jeg laver og sådan noget. Så mit forhold til mine forældre, det er måske lidt ligegyldigt faktisk. Det er ærgerligt, men det er desværre sandt. De skar hånden af mig, hvis man kan sige det på den måde. De valgte helt at lade være med at bekymre sig for mig. Det startede faktisk med den dag, vi smed mig ud hjemmefra. Hvor mor hun sagde til mig, at jeg skulle bare pakke mine ting og skulle slå af. Fordi jeg havde jo gået hele sommerferien og arbejdet på deres hus. Men det var bare ikke godt nok, fordi vi lavede ikke noget. Og vi havde haft nogle dage, hvor vi havde gået og bidt lidt af hinanden og sådan noget. Men det var bare grænsen. Altså der er fint, så jeg pakker mine ting, og jeg flyttede ud for. Det gør jeg sådan en gang. Men der er så også en episode, hvor jeg har været opskændt med min søster. Altså, det gør søskende for helvede. Men det forstod min mor ikke helt. Jeg sad og klippede i nogle blade. Skulle lave noget decoupage eller sådan noget. Jeg kan ikke huske fandme, hvad jeg skulle med det. Og så råbte min søster et eller andet til mig, og jeg råbte et eller andet tilbage, og det var så imens, at min mor hun bare kom ind ad døren. Og så slog det klik oven hovedet på hende, så hun fløj hen og rev fat i mig og rev mig ned på gulvet og troede mig med den her saks, og jeg blev med hende, så gør det dog, tro mig, der var hjælp, hvis det ville gerne ville, og sådan noget. Og min søster hun skreg og please, det nu være, og hold nu op, og jeg tænkte lidt med mor om at holde op med den her gang, men kælden hedder det ikke efter. Altså nej, altså jeg har ikke sådan et forældre-datter forhold til mine forældre. Vi kan godt snakke sammen, når vi ses. Det er slet ikke det, men det bliver aldrig det samme. Det gør det ikke. Og det kan jeg selvfølgelig godt savne lidt, men jeg har sgu løbet med at have det sådan her i mange år nu, så jeg overlever sgu nok på egen hånd alligevel. Sådan er det. Spørgsmål nummer 2. Og det er Nana, der svarer. Hvilken far og hår vil du gerne have haft? Og jeg tror, det er i forbindelse med min hårfarning her sidste gang. Jeg brokker mig lidt over den. Jeg ville faktisk gerne have haft den der sådan lidt ikke blond hår. Men sådan mellem mørkeblond, som jeg havde på et tidspunkt. Jeg tror faktisk, det allerførste billede under ego, nederst i min fotoside. Den håber jeg gerne have igen. Men jeg er lidt på vej. Jeg håber selvfølgelig på, at det lykkes mig en anden dag. Så. Spørgsmål nummer 3. Det er Lise, der spørger. Hvis du skulle være et dyr for en dag, hvilket ville du så være? Jeg havde lidt overvejet at svare et eller andet fuldstændig latterligt dyr, men for at være helt ærlig, så vil jeg faktisk gerne have en kat. Slap af og sove, og de får mad inspireret, og kattebakken bliver tømt, og ja. Og er man ude i katten, så kan man lege, og er man mange ting, altså. Det er bare et dagsdyr, så det gør noget, og det vil jeg sindssygt gerne prøve. Så hvis jeg skulle være dyr for en dag, så havde man en kat. Det tror jeg. Ja. Spørgsmål nummer 4. Kigger Anders på dine videoblogs og følger med på din hjemmeside? Og det er Alexandra, der spørger. Nej, det gør han så ikke. Jeg ved faktisk ikke, om han er klar over, at jeg laver de her videoblogs.
Han ved i hvert fald, at jeg optager video af forskellige ting, og lægger dem ind. Men jeg tror ikke, han er klar over, at jeg laver videoblogs som sådan. Så nej. Og følger med sådan hjemme, nej. Han har været inde og kigge nogle gange og sådan noget, men jeg tror ikke altid, det interesserer ham faktisk. Han er mere interesseret i, at jeg går og arbejder med. Så nej, han følger ikke noget. Og det er vigtigt, at han noget, han gjorde, fordi det er sgu da ikke, fordi jeg skrev noget, han ikke vil læse, altså. Så. Men det lader han meget valg. Det er også okay. Spørgsmål nummer 5. Hvordan får du inspiration til dine designs? Og det er Saki, der spørger. Jamen det gør jeg egentlig ved at sidde og kigge rundt på nettet, på hvad andre har lavet, og måske, ja, altså lede efter billedet, og så lige pludselig, så er der måske bare et billede, der siger mig et eller andet, som jeg synes er fedt måske, og lægger det ind i Photoshop. Så er det faktisk ud for det, jeg laver min layout. Så jeg ved sgu ikke, altså, jeg får inspiration for mange ting. Min hverdag for eksempel, eller ting, der ser fjernsynet. Ting, vi snakker om. Det, altså, det er simpelthen så forskelligt, så det, der er ikke noget direkte svar på det. Jeg får inspiration for alt. Stort set. Næste spørgsmål. Hvad tror du, der skaffer dig flest besøg på din side? For det er Mia Malene, der spørger. E-blogs. Min normale blogs. En billede. Og måske det, at jeg måske er en inspirationskilde for andre. Jeg ved det ikke. Men der må være et eller andet, der får folk til at komme tilbage. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er blandet. Alt muligt fint. For det hele er. Hvordan gik det med din skohandel på Twinsale? Så sagde sælgeren til, at du brokkede dig over, at du var mere brugt, end du regnede med. Og det er Belinda, der spørger. Nu ved jeg ikke lige, hvad sådan på sko, vi snakker om. De første lige der stiller til Leopard. Så skrev jeg til hende, at de var meget mere stille, end jeg havde regnet med. Ja, jeg synes ikke rigtigt, at jeg fik nogen respons. Det jeg synes var for dårligt, men altså, ja. Selvfølgelig er det super penge, men jeg vil overveje bare at sælge den videre som et fejlkøb inden på Transair, men nu ser jeg det. Med min shopsko, Mike, der skrev jeg også, det sagde jeg, at de var meget mere fede, end jeg havde regnet med, og var meget mere fede, end det, hun havde skrevet. Men jamen, det mente hun i hvert fald ikke, og det var noget værd pjat. De var der for lidt skidt, og det var bare fordi, de ikke var blevet vasket. Sådan. Men jeg kan så se, at de er meget grå i det der leder. Altså, det ser meget skidt ud, så de er skidt, og det er ikke bare fordi, de er skidt. Men sådan er det. Hvordan var dit første kys? Og det er Julie, jeg spørger. Hvad? Meget godt, og det var meget akavet. Det var med min, ja, jeg ved ikke lige nogen navn, men det var ikke specielt godt, det var det ikke. Og det er ligesom min titel med sex, altså det har simpelthen ikke været særlig godt. Men nej, det var ikke særlig godt, men selvfølgelig, både ham og mig, vi havde ikke rigtig nogen erfaring inden for det her med at kigge. Så det er selvfølgelig klart, at der var ikke rigtig nogen af at hvordan vi skulle gøre. Så det var lidt akavet, men også lidt morsomt. Ja. Jamen, jeg kan sgu heller ikke huske meget af det, fordi det var bare ikke særlig godt. Altså. Så nej, det var ikke særlig godt. Det var bare...